Hej og velkommen til 14. afsnit af Røgvinderrapporten. Julekalender. Julekalender, det var ret godt. Var det rigtigt? Sagt, jo. Ja, ja. Jamen, vi er så klar, og vi har fået fjernet ildebrandsvattet. Jeg tænder, og før at vi kan få gang i julelyset og julehyggen, se hvor meget der går ind i den her gang. Det er lanternen. Det passer perfekt til ild, ud over det hele. Og det er så lige før jeg væltede min kaffe. Ja, så det går well. Godt. Jeg håber, det er chokolade. Venner. Jamen, ved du hvad? Sofie, hun udlægger mig den. Det er okay. En snemand. Okay. Ja. Ja. Der er ræb og rafter. Yes. Og vi har simpelthen, har vi tænkt os at tage ræb og rafter af? Nej. Altså hele? Nej. Vi har også en lidt mindre udgave, tænker jeg. Ja, det her? Ja, måske. Det her må være rafterne. Det er salty sticks. Så har vi fundet besnøringsrebet af karamel. Ja. Slagsen, det må du åbne. Så hvad er så konceptet, det er, at vi skal have bygget et rafte, hvad hedder sådan et slættebord, raftebord. Ja. Spisebord, ikke? Så vi kan sidde og have vores julefrokost. Når vi Nå, den her kan jeg ikke åbne. Nu har jeg været FDF'er i, jeg tror snart 21 år. Og der, altså den kreds jeg var i første gang, der byggede vi alt som rev og rafter, og man blev pisket til man kunne det. Yes, og jeg er ikke særlig god til det, så det kører. Så jeg skal i virkeligheden tage i gang, siger du? Ja. Så er det noget med, at når man skal lave en træbuk, tror jeg det hedder, så skal man gøre sådan her. Ej. Ja, det tror jeg lige. Nej. Vi udskifter den bare. Ja, kan vi. 1, 2, 3. Sorry. Sådan. Og Sofie, du er kommet for at hjælpe med at bygge, ikke? Ja. Please. Jo. Fordi det her, det lige her. Det her, det bliver da... Ja, det ved jeg snart ikke, hvad det bliver. Jeg har faktisk bare tænkt mig at tage lidt karamel, sådan noget. Du kan da ikke tage... Du kan da ikke tage berøringssnablet. Berørings... Nej, jeg kan ikke engang sige det. Ikke berørings... Besnøringsrebet, måske. Ingen berøring. Ingen berøring. Kun besnøringsreb. Ja, venner. Her er den første. Nej, jeg har også en her. Okay, din er lidt bedre, kan jeg se. Ja, så skal vi have sådan nogle tværvægger. Ja, hvis du tager den der og laver på den ene side, så tager jeg på den anden side. Og jeg synes bare, at mine fingre bliver mere og mere fedtet af det her til gengæld. Så nu laver jeg lige startværk. Kan vi nogle af de der mega nede og nogen, der når at lave det før, at vi har forklaret vores venner, Nej. Hvordan man gør? Ja. Ja, nu faldt den bare ud, så starter jeg forfra. Kan du ikke holde den her åben her på en eller anden måde? Det. Og så? Kan du ikke knække den? Åh, oh, tak. Det er jo sket før. Ja, så kan sådan jeg sige. Sådan her. Hey. Haha. Hvorfor har du lavet den allerede? Det er da, fordi jeg venter på dig. Ej, det er faktisk, det er jo jul. Ja. Det er, hvad vi mangler. Hvad? Vi mangler sådan en sådan nisselandskab, det kunne være ret cool. Ja, men det var der nogen, der satte ild til. Ja, der gik et eller andet kaldt der. Ikke mig. Altså, jeg vil sige, alt at den holder. Lige nu. Og så mangler vi bare lige den sidste side. Jeg vil sige, hvad er den der? Den er ikke lige høj. Ej. Prøv lige at se, de her ben her, de fungerer jo slet ikke. Det er da ikke værd, at man ikke kan skubbe dem lidt ned. Kan du det? Ja! Og en lille gris herovre. Ja. Jeg synes, at hvis vi nu lige gør sådan her, så ligner det, at det sidste er blevet bundet på. Men så det, man gør, når man har et spisebord, det er simpelthen... At man vil. Og det der, det har jeg prøvet før, og det er bare ikke så godt, fordi så ligger der fire pile under sådan en der. Det er... Et raftebord, det er det. Som man kan spise på. Og den her, den er jo lavet til et ujævnt sted. Den er lavet efter terrænet. Jamen, så skål på det. Kæft, undskyld. Hold op, du gør det godt. Så det var den 14. december, og i morgen er det tirsdag. Mm-hmm. Ja. Ja. Tirsdag den 15. Og så er vi klar med endnu et nyt afsnit. Og jeg synes, som afslutning, skal vi lige have en snørbåndskonkurrence. Vi skal have den i munden, ikke? Ja, er klar? Og værsgo! Du siger et stykke af! Jeg kan ikke finde ud af det her. Du brød på. Færdig!
Færdig. Jeg vandt. Skal jeg bare blive siddende? Nej, du skal ud på samme.